I dag har vi i en meget speciel anledning fået lov til at snakke med dig. Du er tidligere bandemedlem, og vi vil i dag komme til at spørge dig lidt om din fortid som bandemedlem og bare personlig fortid. Så hvis du starter med en hurtig præsentation af dig selv. Jamen, jeg er 53 år gammel, så har jeg været en del af Behitter som ung. Og så studerer jeg i HA. Ja. Og så måske lidt mere personligt. Ja, hvis du kommer ind på det. Da jeg var 3 år gammel, så døde min far. Så derfra så har det bare været mig og min bror og min mor. Indtil jeg kan ikke huske årstallet, men det var i hvert fald, da min storebror var 17. Der døde han også i en skudepisode inde på Blågårdsplads. Så var det bare mig og min mor. Ja, så vil vi snakke lidt om din baggrund og din opvækst. Hvordan var din opvækst egentlig, og hvilke udfordringer mødte du som ung? Ja, altså i skolen, der var jeg var ikke særlig god i skolen. Jeg fik ikke høje karakterer. Jeg fik ikke anerkendelse for nogen. Så derfra så begyndte jeg bare at komme ud med store. Var bare sammen med dem og lavede nogle dumme ting. Og så begyndte småt arbejde og levere nogle tasker, og så fik man nogle hurtige penge. Det var meget mellem penge på et tidspunkt, så det var bare noget man gjorde. Man kunne få at vide, at man bare skulle gå over til det her sted med den her taske, og så fik det bare 1000 kroner i hånden. Så det var helt sindssygt, at der er så unge 12-årige, så bare få så mange penge. Det var så det, der tiltrækker dig, det var så pengene? Ja, pengene er anerkendelsen. Ja. Nu vil vi komme lidt ind på, hvordan det var, når du så var blevet en del af en bande. Og hvordan de her hverdage var som bandemedlem, og de her interne dynamikker, de her forskellige bander. Hvordan oplevede du det? Det var godt. Det var det, man havde længtes efter. Bare være sammen med sine brødre. Og man var aldrig oppe de helt store. Det måtte man ikke. Men det var godt bare lidt rundt dernede. Det var så indtil man begyndte at lave det mere kriminalitet. Som sådan noget som røveri og hjemmerøveri og sådan noget. Så det eskalerede så hurtigt derfra. Ja. Og så et lidt mere personligt spørgsmål, men du behøver ikke svare på det. Men vi kunne godt tænke os at vide, om der er nogle særlige episoder eller oplevelser, som har sat sig dybt i dig, og du måske stadig tænker over i dag. Først og fremmest så skulle nok være det med min bror. Men ellers så var det i 2009 må det være. Der var jeg omkring i 25'erne må det være. Og så var jeg en del af en skudepisode inde i København centrum, hvor jeg skyder en ung mand, også mand på gang. Og der fik jeg så 14 år i spillet. Fik 14 år? Ja. Hvilke konsekvenser havde det her liv, du havde dengang for forholdet til din familie, venner og bare det almindelige samfund? Det havde store konsekvenser, i hvert fald for mig og min mor, fordi da jeg så kom ud af spillet 14 år efter, der er min mor død af sygdom. Så jeg var der ikke for at passe på hende. Så jeg havde ikke de samme venner. Det var dem, der var i bandemiljøet. Så jeg ville ikke tilbage til det, så jeg fik råd til at gå til nogle andre veje. Sådan noget som exit-forløb og sådan noget. Ja, og det er nemlig det, vi skal på nu. Hvordan var din proces med det her exit-proces? Fik du hjælp af programmer eller familie, eller hvem fik du hjælp af? Jeg fik hjælp af myndighederne fra den kommune, jeg kom fra. Så fik jeg hjælp af venner, folkeskolevenner og politiet fik jeg også hjælp af. Og så programmer, det var godt skruet sammen, så det var nemt
at komme ud af. Det tog selvfølgelig lidt tid, men det er 100% det der. Så her til sidst vil vi gerne høre, hvad du mener, at samfundet og myndighederne kan gøre for at hjælpe andre unge med at undgå at komme ind i det her bandemiljø. Jeg synes 100% at de skal komme ud til de unge i folkeskolerne og lære dem, hvad der er rigtig forkert, og give dem den anerkendelse, de skal bruge for ikke at vælge den samme vej, som jeg gjorde, som at hænge ud med de forkerte. Så 100% komme ud til sådan nogle arrangementer for unge og gøre, så det er også hyggeligt for dem at komme i skole, så de ikke bare møder op til en lærer, der har sagt, at du får 02. Men ja, 100%. Ja. Det var det, vi havde. Yes. Så nu er jeg altså på vej hen mod stationen for at tage toget til Roskilde for at snakke med ham her, det tidligere bandemedlem. Er du så er du klar til senere? Det vil jeg sige, jeg sidder lige og forbereder det sidste, men jeg føler vi er klar. Okay, så nu er jeg altså på vej til Roskilde for at mødes med ham her. Han bor i Roskilde, så er vi på vej hen nu, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad han har at sige. Vi ses derhen.